Ved du, at hvis du gifter dig med en kineser, mister du dit statsborgerskab? Embedsmanden fastholder Ingeborgs blik. Hun nikker. Du er, hvad din mand er, og han er ingenting. Hvordan ingenting? Spørger hun. Ingeborg hører, hvad hun tænker om at være en beruset mands råben ned fra resten. Embedsmanden slipper et suk. Utålmodigt eller resignerende, og nu diger stemmen af noget troende. Ingenting, som at jeg om et øjeblik kan spytte dig midt i ansigtet, som spytter jeg på gaden dernede. Ingeborg ser ned på gaden, som er det en scene, der udspiller sig dernede. Hvor er det, jeg skal skrive under? I det Ingeborg læner sig frem og får skrevet sit navn ned på papiret, rører embedsmanden sig ikke i stolen. Og bagefter lader han dokumentet ligge yderst på bordet. Han ser udtryksløs på Ingeborg, og hun har det, som om hun fjerner sig fra hans blik. Som bevæger hun sig baglæns i et tog. Så vender hun sig væk. Ser ud af vinduet, inden hun kommer på benene. Kom, Sand.